Giv mig den nøjagtig samme EQ. Den er lidt... skal noget top og noget volumen, kan jeg høre. Fuldstændig med den. Men det er så fejl, må lige høre. Ja, 1, 2, 3, ja. Den er en lille bit smule bedre. Sådan der. Ja, hallo. Ja, goddag, mit navn er Thomas Wilhelm, og jeg befinder mig ude hos Tømmer Claus her i Herlev, i hans kombinerede studie-øverum-koncertsal. Det er blevet et flerdimensionelt rum efterhånden, Claus. Du laver alle dine ting her efterhånden. Mere og mere i hvert fald. Det er jo meget større end det forrige øverum. Det er et meget lækkert lokale. Det har været en dobbeltgarage. Så nu er det altså blevet et studie og et øvelokale og et koncertlokale. Lad os komme i gang. Vi befinder os jo her i 22, efteråret 22, og i starten af oktober, nærmere betegnet 2. oktober, der er det jo 50 år siden, at Danmark med et pænt stort flertal stemte ja til EF. Og det har I jo begge været lidt engageret i, og der er jo også på Musikpatruljen albumet, som jo fejrer 50 i år, der er jo en såkaldt EEC blues. Og den er jo meget EU-kritisk. Det synes jeg da lige, okay. De her, I skal fortælle lidt om. Jeg fornemmer jo klart, at I har været modstandere af EF på det tidspunkt. Nej, jeg synes mere, at vi skal være opmærksom på det, som omkvædet siger. For først nede i Europa, så har vi straks distanceret os fra det fællesskab, de godt ville lave. Og så siger vi, at de har fået en fix idé. En fix idé, det er simpelthen en tilstand, som man kan blive helbredt for, hvis det folder sig for meget ud. Fordi det er et sygdomstegn. Og en fix idé, det er sådan noget, man ikke kan få ud af hovedet, og man insisterer på. Og det er det, vi påstår, at de har fået en fix idé. Det er noget, de kalder EEC. Men argumentet ligger jo mest i, at det ligger skide sjovt i kæften, og det er skide godt omkvæg, og det hører det min gode marker Niels Skovsen, der kom med det, og sagde, kan du bruge det til noget dækker, du tror? Og så fik vi udviklet den mere og mere. Og det, der så skete nu i disse tider, hvor man alle har så travlt med at lave brands og codes og kampagner og sandheder, så blev det forbudt at spille det nummer i Danmarks Radio. Og det var også den bedste reklame, vi overhovedet kunne få. Vi kom jo simpelthen på forsiden af landet, så vi viste ting og sager. Og sådan er det tit. Det, der er forbudt, det bliver man mest nysgerrig med hvilken, med hvilken begrundelse blev den forbudt? Det er vel nok så interessant. Det ved jeg sgu ikke. Det gør jeg sgu ikke så højt op i. Jeg ved ikke, hvorfor. Det må jo nok være, fordi den var politisk, men det var der så meget, der er. Jeg ved ikke, hvorfor var den egentlig forbudt? Jamen, det ved jeg da ikke, og det er der ingen, der ved. Og nej. Danmarks Radio plejer ikke at forklare, hvorfor de siger nej til noget, eller hvorfor nej, noget er forbudt. Det er ikke stilen. Altså, det er bare forbudt, så spiller de den ikke. Hvad EEC er for noget?
så skal jeg jo spørge med hensyn til Musikpatruljen albummet, som jo bare hed Musikpatruljen. Hvor blev det indspillet hen, i hvilket studie? Det var nede på Dortheavej. Jamen, det var der i Rosenberg-studiet på Dortheavej. Ja. Det var lige der, der var. Hos tonemester Ivar Rosenberg. Ja, og med lydtekniker Freddy Hansson, som gik rundt med fuldskæg og øvrigt hævdede, at han havde haft en Velocette-motorcykel, som vi havde en aftale om. Den skulle jeg så kigge nærmere på ved lejlighed. Det fik jeg så desværre ikke gjort. Hvor lang tid brugte man cirka på en LP dengang? Jeg skulle altid ikke huske. En stor uge, tror jeg. Ja. Det er jo ikke meget mere. Det er i hvert fald i det lag der. Men, der var nogle mixedage, der var jeg så ikke med. Så det ved jeg ikke. Den kan man måske lægge oveni. Ikke? Ja, det tog i hvert fald længere tid. Det var en toer. I den forstand, at delve det at skulle lave en toer, det er altid en større udfordring end at lave en etter. Og etteren, det var jo herfra, hvor vi står. Ja. Fra, var det ikke 71, den kom? Jo. Og hvornår laver vi sådan musik på skolen? Det må så være et par år efter, eller sådan, det kan jeg sgu. Det må have været en gang 2-73. Ja. Og det er så udtryk for, det synes jeg lige så godt, man kan meddele, altså, at herfra, hvor vi står, selvom det var en kollektiv proces, og der så er vi egentlig hele den der diskussion om at være skabende og være fortolkende kunstner. Vi var en hel flok omkring Skovsen. Det var Skovsen, der lavede alle sangene. Og så fik vi et mægtigt stafet ud af det, og spillede til en masse festivaler og jobs og egne koncerter. Og der, så udviklede det sig til det, man dengang havde mere konventionelt, en gruppe, hvor så vi kalder os Musikpatruljen. Og det er fordi, at inden da, der var det der hed Musical Workshop. Og det er sådan et udtryk, jeg altid synes, det var lidt sjovt, fordi det var jo dansk rock. Det blev vi i hvert fald berømmet for, så kaldte vi det workshop. Men sådan gik det for os. Men og det var en meget utraditionel form for koncept at optræde med. Og det synes jeg var skide spændende i forhold til, når vi deltog sammen med alle mulige kollegaer. Men Musikpatruljen var en mere standard gruppe, hvor så de forskellige medlemmer i bandet leverede sange til. Det var blandt andet Claus og mig, og Niels selvfølgelig. Og det er dertil, hvor det kom. Og så havde vi ellers Ulebjerg og Knud Bjørne med os. Men til forskel fra det, der var vores etter, nemlig herfra, hvis det var, den tog 3 dage ude i Vifors studie at lave på Frederiksberg. Der tog den her vel nok 4-5 gange så lang tid. Det har nok taget nogle uger, vil jeg sige. Hvordan kan det være, at den så tog længere tid? Eller I valgte måske at skulle bruge længere tid på den? Nej, det er ikke noget, man vælger selv. Du vælger aldrig noget selv. Tingene sker, og så forklarer du det bagefter. Det er i hvert fald den erfaring, jeg har gjort. Så det var ikke noget, vi valgte, men det der med at lave en toer, det er som om, der har du kigget dig i spejlet en gang. Og så er det lidt svært at blive ved med at fastholde det der spontane. Eller. Jeg ved ikke, hvorfor det gælder for alle. Du kan ikke nævne én eneste solist inden for dansk rock og roll og popmusik, som ikke har haft problemer med toeren. Det er en klassiker simpelthen. Alle taler om, også inden for litteratur har jeg hørt noget om. Og film. Også inden for film. Men du skal jo leve op. Siger, også i et privatliv, men det kommer vi ikke nærmere ind. Du skal leve op til sig selv og til den succes, som etteren var, som var en kæmpemæssig succes. Ja. Det hører også med til historien, at det kom bag på alt og alle, hvor meget den blev spillet i radioen, hvor mange eksemplarer, der blev solgt, og pladeselskabet, de synes jo, det var alle tider, ikke? Og tallene, de drønede i vejret. Ikke? Det var nummer 1 på hitlisten et helt år. Ja, så sad vi der ombord på Storebæltsfærgen, og hvad kommer der ud af højtalerne? Hele sangen, du laver, som bare 10 minutter, ikke? Og så videre. Ikke? Så den var svær at lave en toer til den, ikke? Også fordi, at det var jo ikke, Niels lavede jo ikke en ny slags sange med samme, om man så må sige, samme feeling som dem, han havde lavet. Jeg tror egentlig ikke, han havde så mange sange, han ville af med på det tidspunkt. Nej, det ved jeg heller ikke, men det har nok en anden mening om selv. Men hvis man kigger på Skovsen, som er et væsentligt spor, jeg kan sgu da ikke engang rigtig huske, men jeg kan huske det. Et af de numre, jeg var helt vildt af, den der med bundsklage, det var kraftedeme godt. Det går satme langsomt. Den var langsom. Ja, og den kunne jeg skide godt lide. Hvad fanden lavede han mere på musik? Vi lavede 3 numre hver. Jamen, så lavede han jo Den Fremmede. Det var en fed tekst. Okay. Altså, musikken var måske lidt Den Fremmede. Teksten var fandme god. Ja. Den har jeg stadigvæk glæde af. Den er en meget aktuel tekst. Altså. Ja, og hvad kan den tredje så være? Kan du huske? Det må du kunne huske.
det kan vi da i hvert fald finde ud af. Men Claus, du har jo flere sange med på Musikpatruljen, end du har på Herfra, hvor vi står. Det gælder både Claus og mig. Vi har overhovedet ikke nogen sange med på Herfra, så det er kun Skovsen. Det er på Patruljen, at Claus og jeg også begynder at bidrage med vores nummer. Og Claus, du har jo nok skrevet en af de mest kendte sange, Stenløse, fra Musikpatruljen, som vel blev umiddelbart den plades hit. Jeg kender lige drengen på jorden. Jeg bor i Stenløses. Er det mørke Stenløses, eller ørken? Stenløses, trøstesløse ørken. Det er den sted. Det tror jeg nok. Ja, det er den sted. Hvorfor Stenløse? Hvorfor lige om den by? Jamen altså, det kommer så af, at jeg boede i kollektivet, der hedder Kana, som lå i Slangerup. Der har du også været op nogle gange, Peter. Det var skønt sted, og masser af dejlige mennesker. Hvor var det faktisk et fantastisk godt sted. Vi skulle aldrig have været flyttet derfra. Nå, det gjorde vi. Men i hvert fald før den tid, så kørte jeg jo ind til byen hver dag, og så kørte jeg gennem Stenløse på vej ind til København. Ikke? Og så, fordi vi boede det der område der, så får vi jo lokalaviserne, ikke? Og der fik vi også på en eller anden måde lokalavisen, som omhandlede ting i Stenløse, og der stod så en masse om, hvad de der unge mennesker, de lavede af ballade om natten. De gik jo og kedede sig og så videre, ikke? Så det tænkte jeg, det må jeg lave en sang om, fordi at nu er vi kommet ind i sådan en periode i rockhistorien, hvor man skulle være sådan lidt mere socialrealistisk. Og det, jeg synes egentlig, det var en god idé, ikke? At man, altså det nye i rockmusikken, det var jo nemlig, at man skrev ikke så meget mere om hjerte og smerte og den slags ting, men mere noget, der vedkom også i hverdagen, ikke? Og sådan noget. Så jeg synes, det var oplagt at lave en sang om tingene i Stenløse der. Så den lavede jeg. Ja, og den er da vitterlig ganske socialrealistisk i sin beskrivelse af, og man nu gør nok for de unge, og der blev knaldet en rude, og så begyndte mor at tude, og den har det fulde udtræk. Thomas, fordi jo, teksterne kan da godt være noget af det, som man hægter erindringen op på, men for mig har det også et musikalsk bidrag, og det har jeg jo kendt Tømmer Claus Nielsen hele mit liv, og vi boede også sammen i kollektiv på et tidspunkt. Og når man tænker på, hvor mange i vores årgang, der står og høvler på en guitar, så må det eddermame være svært at skille sig ud for den flok, men det gør Claus. Han har sin helt egen teknik midt op på gribbrænd og stadig med løse streng osv. Og ikke mindst de rundgang, han vælger. Og omkvædet i Stenløse, det skal folk have lov til at prøve efter, for det går i E og Fis og D og G og C og så H. Det er ganske usædvanligt, men meget typisk for Tømmer Claus. Ja, det er det sgu. Claus har sin egen akkordprogression. Ja, det kan sgu godt være. Det er nok godt. Det kan godt være, der er noget vildt. Og det er der også sådan en. Det er ikke sådan en, man kan spille med på lige første gang, medmindre man er virkelig en akkordhaj, ikke? Og lige kan lure dem der, ikke? Jeg kan ramsen, fordi jeg måtte belære en masse om det, hvis de skulle være med på den sag. Nu skal jeg høre sådan noget. Og sådan er det bare. Men altså noget af det, som vi også brugte tid på i studiet, det var blandt andet i den der sang, jeg har også lavet, det hed Skoven, Dyrene og Træerne og mig selv. Og det var altså smadret sjovt, fordi alle dem, vi kendte fra
fra havnen, altså fra Christianshavn og alle vores venner der, Ole Frø og hvem det var. Vi inviterede dem alle sammen ind i studiet, og de skulle så illudere og være alle de der dyr i skoven der. Så de kom med kæmpe kakofoni af sære lyde, der blev mixet ind over det der nummer der. Det var med til at gøre det nummer levende og meget vellykket. Så det var skønt. Spiller I stadig på gear fra den tid? Har I stadig guitar og bas og forstærkeranlæg fra den tid? Jeg havde noget Marshall-anlæg dengang, der stammede fra min periode med Young Flowers, og det var et meget, meget stort basanlæg. Det virkede sådan lidt ude af proportioner at blive ved med at spille på det i de her mere troubadour-agtige sammenhæng med Skovsen. Så det er jo det, som der desværre sker, både med materielle ting som gear, og sgu også med samarbejder i øvrigt, at man skal blive ved og blive ved og blive ved. På trods af Peter-princippet, så skal man kraftedeme blive ved. Og derfor ærger det mig også, at jeg har solgt det der gear. Jeg havde blandt andet en Marshall basskabinet med en 18-tommer højtaler i. Det er fandme sjældent. Og så var nogen købet rød, for det skulle være løgn. Den solgte jeg til Tommy Bass. Og så må I spørge ham, hvor fanden han gjorde af det. Det har jeg spurgt ham om. Og var det tungt? Ja, for altså, jeg har ikke så meget af det grej der, som jeg havde dengang. Og det er en meget skæg historie, den der. For jeg havde en meget signifikant Gibson-gitar, en Gibson SG. Det er en lang historie. I får den ikke nu. Men I får noget af historien, ikke? Og det er, at nu ankommer jeg så i Kanerkollektivet med den her Gibson, som er et meget, meget lækkert instrument, ikke? Og den er meget håndværksmæssigt godt lavet og flot lakeret osv., ikke? Men nu er vi kommet til en anden side, ikke, hvor vi skulle være hippieagtige, og vi skulle bruge farverne til noget osv. Så jeg pyntede den med paljetter og alt muligt, og så havde jeg så også fået den idé, at vi skal ind og røre ved tingene. Kender I den fornemmelse? Man skal sådan rigtig røre ved træet. Jeg vil kunne mærke dig, ja. Man skal virkelig kunne mærke, at det er træ, ikke? Og det vil sige, så skrabede jeg altså alt det her meget dyre lak af, at grillebrættet på bagsiden af det, som Gibson-fabrikken har lavet. Og jeg synes, det så sgu ret rådt ud, det der, ikke? Og jeg spillede på en, der masser af billeder af den mig og den guitar og en pibe i munden, ikke? Nå, anyway, tiden går, ikke? Og stadigvæk, det er godt, det her, ikke? Men så, sådan, i løbet af faktisk i den sidste tid i Musikpatruljen, der synes jeg sgu fandme ikke, den der guitar, den ville stemme. Lige meget hvad, hvis jeg sådan ligesom kom til at trykke lidt på den, så røg den ud af stemning, og så opdagede jeg lidt senere, om så skal jeg bare trykke den anden vej, så kom den ind i stemning igen. Jeg tænkte, der er sgu da noget vej med det her gribebræt. Det er jo sådan lidt blevet mere løst i det, ikke? Og det var ikke særlig. Altså, jeg indrømmer fuldt ud, jeg var dum. Altså, simpelthen mindre intelligent, ikke? Fordi jeg udlader tømmer, jeg ved, hvorfor man lakerer træ. Det gør man for at beskytte det mod sved og fugt og alt muligt. Og det var selvfølgelig trængt ind i den her guitar her, men jeg tænkte, den her guitar, den er altså ikke god længere, nu sælger den, og det gjorde jeg meget billigt. Og i virkeligheden kunne jeg bare have ladet den ligge et stykke tid, og så lade den tørre ud, og så kunne jeg have lakeret den igen, og så havde jeg haft en fin guitar, ikke? Men nej, jeg solgte den, og så købte jeg en ret umulig Fender i øvrigt, men det er sådan en anden historie. Jeg kan fortælle en tillægshistorie, som Claus ikke kommer ind på. For vi hentede ham jo op i kollektivet oppe i Canada, når vi skulle på job, og afledte ham også der. Og nogle gange blev vi hængende, for det var et ret fedt miljø. Men så på et tidspunkt, så har Claus jo sådan en slide-gitar, du ved, sådan en, der ligger ned. Og den synes jeg er skide fedt. Men der fik jeg til min overraskelse at vide, at grunden til, at han havde den, det var, at det var blevet godkendt på et fællesmøde. Det fortalte du mig, hvorfor det skulle op på det fællesmøde, om du havde lov til at bruge af fælleskassen til at købe den der. Ja, det var det. Pyntede du lidt på det, eller hvad? Nej, det var faktisk, det var nærmest ikke blevet godkendt, men jeg gjorde det så alligevel. Men altså, folks, jeg vil godt rose det kollektiv meget, ja. Fordi det var fandme et dejligt sted, og det var skønne mennesker, men man fulgte altså også med tiden helt ud i hjørnerne. Og et af hjørnerne, det var altså, at man skulle have fælles økonomi, og man skulle, hvis man så skulle bruge noget fra fælleskassen, så skulle det så også ligesom godkendes af kollektivet som sådan, ikke? Og jeg synes, det var sådan lidt af et skridt længere ud at tage. Jeg var ikke sådan helt begejstret for det, men der var lidt diskussion om det, det er rigtigt. Men det endte så med, at jeg købte den jo alligevel, ikke? Og så
Jeg kan bare huske, det gjorde indtryk på mig. Jeg tænkte, det var særligt. Jeg synes altid, at instrumenter er personlige ting. Ja, men det indgik også i den kollektive procedure. Ja. Dem fandtes der vel en del af dengang, hvor den kollektive tankegang jo har været udpræget. Ja, det er jo du har ret i, at en kollektiv tankegang, der var udpræget. Det kollektive som princip eksisterer jo konstant og altid til evig tid og fortid, hvor det var, går. Men nogle gange så er der mere opmærksomhed på den, og det har, synes jeg, er en ret begavet ting, altså, fordi det er jo i de kollektive processer, at tingene bliver udviklet, på trods af, hvad var det Einstein sagde, intelligenskoefficienten hos den enkelte er alt andet lige højere end end den enkelte flokken. Ja, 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 ja. Og det, så når vi så først bliver samlet i store kollektive grupper, det kan godt få intelligensen til at sænke. Du kan bare se på hooligans for eksempel, ikke? Hold da op, så er det nogle fjolser. Nå. Hvad? Hooligans, fodboldpublikum. Nå, ja. Musikpatruljen sådan rent kommercielt sammenlignet med herfra, hvor vi står på pladen, der nåede ikke helt de højder. Ikke på plademæssigt, men jobmæssigt havde vi rigeligt at lave. Der var ikke nogen problem med det. Vi fortsat den gode idé, det var, da vi lavede band i forbindelse med herfra, hvor vi står, så også i Musikpatruljen. Og sådan fortsat der op gennem 70'erne, og så ind imellem, så tog vi nogle pauser. Men det interessante ved det er, at i disse tider, hvor jeg så tit og ofte bliver konfronteret med spørgsmål om, hvad fanden, hvorfor jeg ikke laver noget med Skovsen. Det gør jeg altså, men nu er det efterhånden længe siden. Men er der dengang lavede Skovsen jo også sin soloplade ved siden af, både den, der hed Jeg vender mig i sengen og Palads og Glas, og fanden, var der ikke en, der også der hed Landet Rundt? Jo, det var rigtigt, ja. Noget med nogle toge, eller det var ja, der var forskellige. Men det interessante ved det var, at de numre, han så lavede i de der andre sammenhæng, dem overtog vi så i Musikpatruljen efterfølgende. Mm. Jeg ved ikke, hvor længe vi blev ved med at kalde det Musikpatruljen. Det kan jeg sgu altid ikke huske. Det må jeg være der svar skyldig. Men det er da et meget sjovt navn i hvert fald. Claus, du spiller da i hvert fald med på Palads og Glas, så du har da hængt lidt på Skovsen siden. Ja, ja, ja. Det var nogle fine sange, og jeg synes også, det var en rimelig vellykket plade, faktisk. Absolut. Så jeg tror, at den på et eller andet tidspunkt, så blev den mixet om. Og det blev den ikke bedre af. Det var noget med, kan det passe? Fordi jeg har sådan lidt en følsomhed over for min guitar, for eksempel. Ikke? Og det er sådan det omvendt, at man skulle tro, at jeg kan ikke lide, at den bliver for høj. Den skal ligge og være inde i musikken og være en del af musikken. Ikke? Og man skal selvfølgelig kunne høre, hvad der spilles, men den må ikke ligesom stige ud og sige, her er jeg, når alle er værd, der bare hører lidt efter, så kan de jo godt høre den alligevel. Så derfor så er det en lidt ufed måde at trække noget frem, fordi det er en solo eller sådan noget. Det bryder mig ikke så meget om. Sådan har jeg det med det. Apropos gear, så har du jo fortalt mig, da vi jo sammen fik skrevet din fortælling i Prisen for Rysigar, at de lavede jeres eget højtaler. Jeres egne højtalerkabinetter. Ja, det er jo rigtigt. Ja. Det var altså glade i låget, så sagde vi, dem laver vi da bare selv, ikke? For det er meget billigere. Altså, der var den skæg ting, det er også noget, du i hvert fald kan fortælle meget om. Det var noget med, det kan godt være, at Runerod, de havde større grej, og det var i stereo, og de havde tjek på det, og de havde en mand på mixerpulten, og det lød også rimelig godt, ikke? Men de brugte utrolig mange ressourcer på det, og fragte rundt på det, og det kostede penge, og så videre, ikke? Der kan man sige, i musikpatruljen og sådan noget, det var ikke, fordi vi var nære, men
hvis der var noget, vi kunne gøre selv, så gjorde vi sgu bare det, ikke? Og der kunne vi bare lave de der kabinetter. Der var lige kommet nogle nye Philips-højtaler, kan jeg huske, der bare kunne, man kunne poste alle de valg i dem, man havde, ikke? Uden at de brændte sammen, ikke? Der lavede vi så en hel masse kabinetter der. Ja. Ja, det havde jeg nok ikke så meget med at gøre, men derfor er det godt, at historien kommer frem, fordi jeg havde jo stadigvæk mit gamle marchanlæg, og det havde jeg ikke bygget selv. Nu er jeg heller ikke så meget håndværkertype. Men det, der skete, var jo også, at et band, der kom meget senere i gang end os andre, men som jo og som virkelig tog lang tid, inden de fik styr på det, deres talent, og til gengæld endte det som den smukkeste blomst i haven, det Gaslin, jeg taler om. De kom og kopierede alle mine kabinetter, så de lavede også deres kabinetter selv. Ja, ja. Og det fik de så også lov til. Men så fik du da i hvert fald brugt din tømmeruddannelse til det, Claus. Det var vel dig, der tømrede alt det sammen. Altså, jeg tror, jeg bilder mig ikke ind, at vores band som sådan, det var et af de band, der lød godt. Men jeg har jo ikke selv stået udenfor og hørt det, så jeg kan ikke rigtig sige det, men jeg tror altså, jeg tror måske også, man tillægger det for meget betydning, det der, ikke? Fordi det handler om, når vi er ude at spille, både med Skovsen og med musikpersonen, det var vores sange, og hvem vi var, og hvad vi stod for, og så videre. Om det så lød lidt mere på den ene eller den anden måde, eller lidt mere bas, eller lidt mindre bas, det betyder sgu ikke så meget. Jeg kan give et eksempel på, hvorfor vi så måtte udvikle det til et mere traditionelt band. For den der workshop, det var en sjovt år, for den brød jo også med bandstrukturen. Hvad er de hedder i dag med Fridolin og Frederik og Christian Lett? Hvad er deres band hedder? Det er en eller anden stor point. William Blake? William Blake. Det minder lidt om det samme. Det kan jeg genkende deres måde at samle nogle venner på. Og det samme var det med workshoppen. Det var sådan ligesom dem, der var hjemme. Det var ligesom at komme med til en fest. Og når vi så kom ud til jobs og til festivaler, hvor der var de andre mere konventionelle band, der gav det en vis distance, at vi bare var sådan en sammensætning på nogle helt andre vilkår. Men det var ikke kun positivt, for jeg kan huske et job, det var nede i Vestergade 58, der var efterhånden kommet så mange venner med, og så mange, der både ville fløjte og tromme og spille og hvad, så man næsten slet ikke kunne høre Skovsen til sidst. Og det vil sige, det glemmer jeg aldrig, den koncert, og det var muligvis der, jeg sagde, at vi blev nødt til at gøre noget ved det, fordi der var en hel flok, og alle pippede og larmede. Det var ligesom i Skovsen og dyrene og mig selv. Og der blev jeg så nødt til, fordi jeg vil ikke sige solist, det bliver jeg aldrig, men jeg er en sideman, der fylder ret meget. Og så måtte jeg simpelthen, jeg kan huske alle de dugnakkede folk ned gennem middaggangen, jeg måtte bede mig om at forlade scenen, hele flokken. Og så var der kun Skovsen og mig tilbage, og så gjorde vi det sådan, som vi også havde startet med, og så efterhånden prikkede vi enkelte medlemmer ind, og så var vi klar igen. Og det var der, hvor jeg indså, at den der workshop, den kunne altså godt give lidt for meget klud og mudder. Og så laver vi altså musikpatruljen. I øvrigt er der en lille tragisk ting ved det, som jeg måtte høre på så mange gange. Det er, at altså, Stig Møller følte sig i den grad forbigået. Det fattede jeg ikke rigtig dengang. Men nogle gange er jeg lidt for overfladisk. Men bare roligt, det stikker ikke så dybt. Men det kan godt være et problem. Og det vil sige, bagefter, hvor nu er jeg Stig Møller, den jeg har spillet mest med i hele min musikalske periode der. Og det har han tit vendt tilbage til, hvor frustreret han blev over, at han ikke røg med over i musikpatruljen. Og det var ikke, fordi der var tale om en bevidst udvælgelse, og dig og ikke dig og dig og ikke dig. Jeg tror nok, han havde sit Stig Møller-band i gang allerede dengang. Jeg tænkte, han var så suveræn personlig og solistisk, så det er held og lykke med det. Vi mødes en anden gang, og så var han ikke. Men der var jo ikke noget specielt personligt i det, men sådan opfattede han det åbenbart. Så nu det er også sagt. Der bliver jo grundlagt nogle, hvad kan man sige, langvarige partnerskaber i dansk rock på det tidspunkt. Du spiller stadig med Stig Møller, og du spiller stadig med Tømmer Claus, under en offentlig lejlighed byder sig. Og indimellem er jeg også så heldig om at være med, selvom jeg er den totale Benjamin og en generation yngre end jer. Og det gør jeg jo nogle gange. Jeg spørger jo meget om nogle af de ting, fordi jeg var 8 år cirka, da Musikpatruljen blev udgivet. Så for mig, jeg har jo lidt nysgerrigheden intakt omkring den tid, fordi jeg vil gerne vide, hvad der skete. Ja, det er også det, vi er i gang med nu. Men hvad skete der ellers? Jeg vil stadigvæk påstå, at 70'erne er det mest progressive og frigjorte årti, der overhovedet eksisterede. Nu har jeg jo oplevet alle 10 årene efter. Nu er det strammet til og snærpet til igen, og nu bliver folk, hvad er det kærlighed? Altså du mener også, det trumfer 60'ernes
Nej, jeg siger, det kulminerer 60'ernes frihed. Jeg vil også sige, det var nok i slut 60'erne, den var allermest. Det er i hvert fald det min fornemmelse. Ja, det har du sikkert ret i, men jeg synes bare, alle de der subkulturelle ting, der opstod i 60'erne, og specielt i slut 60'erne, de blev ligesom manifesteret og praktiseret i 70'erne. Men det er mere den der tit udskældte 68'er ting, der kører, som jeg hermed har givet et ord med på vejen. Men siden er der jo opstået en krænkelseskultur over alle grænser. Det er simpelthen, man kan næsten snart ikke vende side til, uden at man skal have en skideball for det. Der var ikke, og en snærpehed og så. De der slut 60'er op igennem 70'erne, der var altså en frigjorthed ud over alle grænser, og folk en nysgerrighed, og gud, jamen, så prøver vi det, og nej, hvad sker der, hvis vi overskrider det og den grænse, og så videre. Det er desværre ikke. Så, men det tror jeg også har noget at gøre med, hvordan cirklus kører rundt. Det er sådan forskellige perioder, så lukker det sig sammen, og så udvider det sig igen. Det var en fed periode at være aktiv. Jeg blev ligesom kastet ind i miljøet, i og med, at jeg tog op til Thylejren og mødte alle de her progressive mennesker, og mange af dem var folk, der gik på universitetet, og der havde de jo været sammen og talt politik i flere år, før jeg ligesom var blevet tør bag ørerne, og jeg havde bare været tømrerlærling og var og blevet færdig som svend, ikke? Og jeg tror, jeg var bare sådan en såkaldt drifter, der bare drev rundt og prøvede at få dagen til at gå bedst muligt. Og så på et tidspunkt, så kom der så den her annonce i Information, hvor man søgte nogen til at komme op i Thylejren og være med til at bygge den op, og så i øvrigt være med i den. Så jeg kom derop som håndværker. Og der stødte jeg så på de der folk, som faktisk var i færd med at realisere en politisk idé om, hvordan folk skulle være sammen, en ny måde at være sammen på. Det var sådan egentlig det første, jeg stødte på. Det var det der, ikke? Og siden da er jeg selvfølgelig blevet meget mere politisk, og i dag er jeg temmelig meget politisk interesseret, ikke? Og jeg synes, I skal også begribe, at politik er der jo hele tiden. Det er ligesom altså sæsonerne, der skifter. Og der synes jeg altså, at der er noget, der hedder politisk bevidsthed. Og det er meget væsentligt at forstå det, fordi jeg kan da også huske Claus op for Thylejren. Og det kan godt være, at du ikke rigtig var blevet politisk bevidst nu, men du var politisk. Og det er en væsentlig forskel. Og det vil sige, at du kan også have en seksuel bevidsthed, du kan have en religiøs bevidsthed, du kan have en talentbevidsthed om, hvor god du nu er til det du påstår, du kan lave osv. Men den politiske bevidsthed handler om at finde ud af, hvordan man spejler sig i det politiske spejl. Altså, hvorfor gør jeg sådan og sådan og sådan? Ja, det kan man så bruge en politisk struktur til at analysere og finde ud af, hvor man er henne. Og der synes jeg stadigvæk, at Karl Marx er den mest begavede analyse af det kapitalistiske samfund, der overhovedet nogensinde er blevet lavet. Og det smarte ligger i, at han jo bruger de kapitalistiske argumenter, men bare med modsat foretegn. Men altså, vi kender det jo alle sammen, så nu skal der snart være valg igen. Lige snart der skal være valg, så kan man gå ind på en eller anden hjemmeside på et eller andet parti, så kan man skal sidde og svare på en masse spørgsmål, og så får man bagefter at vide, hvad det er for et parti, man egentlig burde stemme på. Det er en måde at teste sin politiske bevidsthed på. Så det politiske, det findes hele tiden, ligesom dag og nat og forår og efterår, på spørgsmål om det bevidste overfor. Den er not fade away, ja. Trommefigur. Jeg skal ikke komme af, men jeg synes godt nok, de lille tromme lå nogle sjove steder. Jeg kan godt huske, den der Skovsen havde den der sang Motorvejen, den sad vi og roede med begge to. Og det, nu var vi jo vant til at realisere hans numre bare med guitar og bas. Og den der meget speciel bas, der blev udviklet, og som er lyden af det nummer, og som der er facing på, det var faktisk noget, vi udviklede sammen. Og det er ikke noget, jeg bilder mig ind, for det her Skovsen mindede mig om mange år efter os. Så sig mig det. Så nu har vi både Motorvejen, og vi har Den Fremmede, og vi har Bundens Klage. Det må være de tre numre, Skovsen kom med. Sad I alle ved mixerpulten
og var med til at bestemme lyden, eller havde en lidt forrangers, inden man kunne skære igennem og sige, nu skal det være sådan. Jo, det var Kasper. Jamen, han... Han var der producer. Jamen, stop lige. Hvad var det egentlig, han lavede? Jamen, jeg synes, han var en fantastisk producer. Han hentede øl. Og, ja, men så og han serverede kaffe for og han sørgede for godt humør. Ja, men altså, det var fint, ikke? Men altså, ja, var han var ikke den producer, som man kender fra senere. Fra senere, nemlig, ja. Der var nogle af de typer der. En Carsten Sommer over for Rødmor, det var lidt det samme. Der var nogle af de der producer, som bare var dem, der var med til at samle selskabet. Mm. Og selvfølgelig havde en vis forstand på og kunne opleve det udefra og bede folk om at gøre dit og dat, men det var ikke tekniske producer. Nå. De kom jo først mange år senere. Paul Vroo var sgu heller ikke en teknisk producer, selvom han var den, der havde den største succes. Det efterfølger i dag, dengang, hvis man overhovedet havde en manager, så skulle den manager klare det hele. Nu har de jo både en booker, en manager, en forlagsdirektør, og en producer og en PR. Jeg ved kræften ikke, hvad det er, folder så ud alt sammen. Og der er det ved det, at de producer... Jeg tror faktisk, at Gasoline var en af de første, der fik... Den der producer, de fik... Ja, Gasoline og Roy Thomas Baker... Det var et virkelig stort... Ja, det var jo en decideret producer. Ja, for helvede. Og sådan nogle typer fandtes ikke. De måtte importeres fra England, åbenbart. Sådan nogle typer fandtes ikke i dansk miljø dengang. De er efterfølgende blevet udviklet. Nu nævnte jeg... Frederik og Frivelin, de er helt oppe på toppen af hele listen, hvad det der angår, ikke? Og de der typer der, de spiller jo alle instrumenter og kan have alle teknikken og kan på den måde også efterfølgende, når der skal laves aftaler, i den grad påstå, at de har været del af den der skabende proces. Så kommer der jo de år, hvor det svinger over til dansk. Hvordan havde I det med det? Jeg skænkede ikke en tanke overhovedet. Det foregår meget naturligt, synes jeg. Og specielt i Rødemor, hvor den, en af de... Jeg har arbejdet med så mange solister i hele min karriere, men den, der stadigvæk gør størst indtryk på mig, det er altså Troels Trier. Han er en fantastisk tekst. Og man, altså rimsmed hedder det vist nok. Og jeg bruger mange. Og han var også en, der delte ud af det i øvrigt. Mm. Fordi det, stort set er Troels superkomponisten i Rødemor. Og tage nu for eksempel Betonhjertet, han kom jo med oplæg og manuskripter helt lort. Men så smed han jo også ting og sagde til Henrik Strube og jeg, så skulle jeg lave den, og så skulle Henrik lave den og den og den. Men er nu, og noget af det er jo evigt gældende. Og i dag, hvor jeg har været vant til at vende den om, du kender godt det begreb, der hedder det tavse flertal, ikke? Ja. Jamen, jeg taler mere om, jeg er mere opmærksom på det talende mindretal. Ja, dem teorier. Ja, men nu får du den altså også her, ikke? Og det er jo alle dem, der...
De sidder og debatterer, diskuterer, og de mødes jo i godmorgen, godmiddag, god aften, tv og i Deadline og Baserviser, når der fanden det hedder. Og når der så er folk med på Bornholm, så mylder de derovre alle sammen og løsner lidt op i slipset, medder de hiver det af. Og så kører ellers det talende mindretal på fuld hammer derudad. Og det synes jeg, at Troels Trier har lavet en sætning, der fuldstændig skal ud i pap. De sidder og taler om ting, de godt ved er forkerte. Alligevel så sidder de der og diskuterer det. Det synes jeg altså. Men fanden var vi inspireret af, Claus? Det ved jeg sgu da. Altså. I Røde Mor ved jeg det godt. Der var vi ret vilde med Alice Cooper, men det nødder ikke noget nu. Ja, det har været det totalt teater. Så roligt. Men hvad fanden var det, Claus? Det har vi jo, der var én ting, jeg kan huske. Det var jo, hvad hedder han? Ham der med Berlin. Hvad fanden hedder han? Lou Reed. Hvad ved jeg i hvert fald. Og selvfølgelig. Det må jo ikke glemme. Altså, Bob Dylan selvfølgelig. Bob Dylan selvfølgelig. Han er jo simpelthen popmusikken, popmusikken, troubadourmusikkens svar på Picasso, eller hvad fanden man skal sige. Altså, det er et kæmpe geni, den mand. Og nu er han der stadigvæk heldigvis. Andre er gået væk, og delvis væk, hvad ved jeg. Men selvfølgelig er klart, at Dylan var en kæmpe inspiration. Det skal vi ikke glemme. Og Jimi Hendrix vel også for dit vedkommende, Claus, og den psykedeliske rock med Cream og... Alle mulige, Bob Dylan og Jimmy og Cream og så videre, alle har været inde over og sat deres præg. Altså for mit vedkommende kan man sige, jeg synes det egentlig, det var spøjst at blive inviteret ind i Skovsen Ingemann, ikke? Som jo, altså hvis man skulle skære det meget firkantet ud i pap, så kan man godt sige, at det var sådan en dansk top tilsat flipgitar. Og det var så Stig og mig, der sørgede for det, ikke? Og det gjorde faktisk en stor forskel, fordi det var lige præcis det, hele den her tidsalder, den handlede om. Fordi man skulle have nogle melodier, som var til at forstå umiddelbart, ikke? Men vi var altså også kommet ind i en ny tid. Prøv en gang, som det er et helt tydeligt argument, at lytte på originalindspillingen herfra, hvor vi står. Som jo er, det er jo en fantastisk komposition, som Skovsen bringer ind til os, og med de store pauser i den. Men det, inden for jazzen kalder man det kollektiv improvisation. Der er to guitarer, der fælder guddommeligt sammen. Tømmer Claus og Stig Møller. Og jeg tror, at der er ligesom været, og det må du tilgive, men jeg tror, der er mere end held end forstand i det. Men den lyd, den wow-wow-lyd, du kommer med, og den akustiske lyd, Stig laver, det er simpelthen guddommeligt. Det er så... helt utroligt. Og jeg kan blive overrasket, hver gang jeg hører det. Lyt til den originale indspilling af Herfra, hvor I står. Og selvfølgelig sangen og Skovsen og Ingemann osv. Men Møller og Tømmer Claus, deres guitarbidrag, det er simpelthen helt ekstraordinært. Slut på et finale, vi alle sammen gav. Peter Ingemann og til Tømmer Claus, og tak for, at jeg så også lige fik lov til at spille med på nogle af de musikklip, vi kan se. Ingen tvivl om det. Godt. Ja. Tusind tak. Ja. Det var dejligt. Ja, jeg er så tilfreds. Jamen, det er vi andre, ja. Jamen, det er godt.